hey, kunne du ikke tage og slappe lidt af? Det står faktisk prøver på at regne. Nå, kan de være der? Er du sikker på, at du har nerver til det her? Du skulle have skrevet bag på en anden. Aha. Hun læser bøger, ser man det. Men hvor er billedet henne? Kunne du ikke bare stikke mig de penge? Ved du hvad? Du må forstå, at her ved postvæsenet, der har vi nogle regler, som vi prøver på at overholde. Og i paragraf 15 stykke 1. Kunne I godt skynde jer lidt? Jeg har faktisk lidt travlt. Hvordan vil du have dem? Bare 1000 kroner sidder jeg, tak. Stik mig pengene. Få det så roligt. Hey! Jeg siger, stik mig så pengene. Slip mig, din lille lort, eller jeg skriger. Okay, så lad mig høre dig skrige. Så er du okay for fanden, mand. Du vil aldrig slippe godt på en postnummer i med så dårlige næver. Du vil ikke her. Hold da op, du har da lige været på den, mand. Ja, for du er så dødsens farlig.